det er jo på det tidspunkt af året, hvor man ligesom skal arbejde lidt for at finde de fisk, ikke? Og jeg tænker, at der hvor vi er lige nu, der synes jeg egentlig, at altså det her med at tænke både i fjord og også sådan lidt åben kyst stadigvæk. Altså vi har jo flere muligheder på den her plads. Ja. End bare lige kun at tænke fjord, ikke? Og man kan jo sige, at det har stormet helt vildt i nat. Og det sætter jo også, hvad kan man sige, nogle rammer op omkring det her med, hvordan vi skal gribe den her plads an. Hvordan vi skal gå til den. Helt sikkert. Altså man kan jo sige, der var jo ikke de store overvejelser omkring det, da vi så de der vejrprognoser med DMI og vandstand og det der. Nej. Vel? Nej. Altså så skal det jo være sådan noget som det her, hvor man kan komme ud og fiske over de der ålegræsbanker der. Og lige præcis. Hvor man kan sige, at de der badekar, der ligger inde omkring kysten, de er jo ligesom væk. Så man skal ud og finde fiskene ude. Det er helt tydeligt, at de går rundt i stimer her i starten af fjorden. Ja, lige præcis. Og tager tilløb til at suge sig op i Vindingeåen. Ja, nemlig. Jeg tænker også, at det som jo er interessant, når man skal vælge plads, lige præcis her, hvor vi skal jo snart 1. december, ikke? Og det er også det her ved, altså i år er jo sådan lidt, altså er det som sådan ikke noget særligt, men vandtemperaturen er jo stadigvæk forholdsvis høj. Ja, det må man da sige. 8-9 grader, det er meget. Lige præcis, og på et tidspunkt i går, ikke, hvor du var afsted her på østkysten, og hvor jeg havde et hold med til Helnes. Altså, der var faktisk sådan flere gange, hvor man sådan overvejede, altså det var sådan helt forårsagtigt. Der er ingen tvivl om, at jeg synes faktisk, at november måned her har været svær. Altså, hvor vi egentlig havde rigtig fedt fiskeri i oktober. Så var det som om, at pludselig gik det i stå. Ja. Men jeg tror, det også der har noget at gøre med den nattefrost, der lige pludselig satte ind. Det sætter altså en dæmper på fiskeriet også. Så kom den ellers bare bang. Så var det lige på grisen, jo. Den er altså giftig, den flue her, på det tidspunkt i år. Den vil de bare have. Fin blank fisk. Ja, det er jo... I slut november, altså det er jo... Ja, lige præcis. Det er vildt. Ja. Men jeg synes godt nok, vi har ramt lige plet i dag, faktisk. Ja. Med pladsvalget. Ja, nemlig. Der har været action på, ja, og det var det, vi gik efter. Nej! Der er en kæmpe fisk lige derude, mand! Nej! Ja, det så fedt ud, for den kom lige under overfladen der. Så er der... Nej! Smith, selv til 10, så kører det. Altså man skal passe på med, at man ikke låser sig for meget fast på et bestemt mindset, som siger, at som dikterer en, hvordan skal man fiske. Altså det her med at afskrive nogle pladser, som man tænker, det spiller overhovedet ikke på nuværende tidspunkt. Der tror jeg faktisk, at man kommer meget længere ved at tænke ud af boksen og prøve at måske opsøge nogle pladser, ikke? Jo. Hold kæft, en bombe. Den er tyk. Tyksak. Ja.
da jeg gik ud i vandet. Det var helt levende. Det er fedt, mand. Det er en udsætter. Øj, hvor er det flot. Den tog bare. Det var der 5 gange, var den henne, og du. Okay. Så lige pludselig så tog den altså bare for hårdt. Det er både fingre i. Kommer det lidt. Nu fisker jeg jo med mange forskellige slags fluer i løbet af året. Jeg binder mig ikke bare op på én flue, fordi det kunne man egentlig sagtens gøre, men jeg synes alligevel, at de forskellige årstider, der hører forskellige fluer til. Igen for at optimere dit fiskeri. Jeg synes, vi er nået så langt hen på året nu, og mine erfaringer siger mig igennem en del års fiskeri efterhånden faktisk med fluestangen, at patgrisen bare er... Det er et rigtig godt valg lige nu. Altså, det er ligesom om, det er ikke nok selve grisen, dens livlighed, men jeg tror også, det er farven. Altså, jeg tror virkelig, det er farven, de knalder på nu. Skal vi lige tage et flueskift? Nu har jeg jo sådan set fisket med pattegrisen det meste af dagen, og det har jo sådan set vist sig at være rigtig fornuftigt valg i det her farve vand. Lidt grumset, godt gang i vandet, et godt svæv. Det gør, at grisen den virkelig kommer til sin ret. Specielt under de forhold her, mener jeg jo. Og det er også der, jeg synes, at den virkelig gør en forskel i forhold til så mange andre fluer. Det er, at når vandet er, som den er lige nu, så synes jeg virkelig, det er en klasseflue. Men nu synes jeg, vi skal prøve noget andet. Så tager vi her. Så skal vi bare finde ud af, hvad for en flue vi skal have på. Nu har vi jo lidt grumset vand i dag, så der skal noget lidt farve på, synes jeg jo. For at det gør det mere synligt i vandet. Og nu har jeg jo fisket med patgrisen, men nu synes jeg faktisk, at jeg skal prøve den her foliefisk her. Der er faktisk ret ny i min boks, men har faktisk vist sig et par gange at være rigtig god. Jeg synes, det er en meget troværdig fiskeimitation. Så den prøver vi. Og igen laver vi lige Perfection Loop her. Jeg ser, jeg har allerede forberedt her. Gennem her. 3 gange rundt. Og igen. Hold ved. Stram lidt op. Fugt. Stram til. Så holder det. En anden god ting, det er at tjekke sit forfang jævnligt, når man står og fisker herude. Specielt når der er meget vind, fordi du får de vindknuder. Og der er ikke noget værre end en knude på forfangen. Det kan virkelig koste nogle gode fisk. Så tjek op på det jævnligt. Så er vi sådan set klar til at fiske igen. Og det hele er klart ude i vandet her, så det er jo ikke noget nødvendigt at gå ind på land for at lave sådan en flueskift. Jo. Altså den farvede fisk, den tror jeg faktisk er lidt mere kredsen, også fordi deres ædemønster der går i stå, når den skal op i åen. Jo, så den kan være virkelig tricky at få på, ikke? Det var faktisk meget sjovt, fordi da den tog tække, eller den huggede fluen, det var faktisk sådan, jeg tror faktisk, det var i... Altså, den var så venlig lige at hilse på et par gange, sådan det er meget rart, som man er forberedt. Jeg tror faktisk, vi var oppe i sådan en retning af sådan en 4-5-6 sådan en puff til fluen. Og så lige sådan et kort indtagningsstop, og så knalder den til. Ikke? Altså, det er lige præcis det drejer sig om. Det drejer sig om at fokusere på de ting, man kan lære af. Og selvom man ikke får fisk, så er der måske andre ting ved turen, man kan lære af. Altså, Nemlig. Man bliver klogere for hver gang, man tager en tur.